Ja, det er jo 24 måneder, man kører. Yes, skal vi ud og have noget vand her? Det bliver så to dele. Det er der ikke noget at gøre noget ved. Og ja. Kom ud her. Nej, jeg har altså ikke kørekort, så jeg prøver sikkert at bruge sygt meget tid på at kigge på brugte biler. Det er jo fint nok at gøre en gang hver halve år eller sådan noget. For sjov skyld. Yes. Klokken er 7:45. Ja. Ved du hvad, jeg gider ikke at vaske op nu. Ikke lige nu. Lad os bare tørre bordet af. Det her bløde her. Men når jeg vågner i morgen onsdag 1. juli, så er min alle mine regninger betalt, undtagen Netflix. Det er så tid, alt ting der bliver betalt her i morgen tidlig. Og pengene er klar, så det er godt nok. Så det vil jeg lige gøre, når jeg vågner en gang i morgen. Så vil jeg lige på min netbank og tjek, der står så 79 plus 50 kroner. Hvor meget det er. Det var ikke 79. Det var 129. Nej. Jo, 129 kroner, hvad der så står i morgen. Og så bliver Netflix trukket 99 kroner. Jeg bliver Netflix trukket om på dage, så kommer det til at stå 30 kroner. Så det er tæt på. Det er så tæt på, det kan komme, og det må det altså ikke være. Så det var en dum fejl, det jeg lavede med at tømme begge mine kassekredit til det der single life. Jeg planlægger heller ikke at gå i single life det her næste måned her. Ikke sådan rigtig godt, at jeg lige kigger ind og laver en video. Et eller andet, men jeg har ikke tænkt mig at optage mange timer, der har jeg ikke. Så det kostede mig 8-9 år siden der. Det kostede mig 20.000 kroner på halvanden år. Alt muligt crap. Det samme som jeg sad her nu og sat 2.000 kroner ind om måneden på at købe land og alt muligt crap der. Ved du hvad, det skal jeg altså ikke igen. I hvert fald ikke nu, og heller ikke senere. Det er for mange penge, det er da ikke, det er da ikke værd. Puh, ja. Så. Yes. Mangler også set bare at vaske hænder så. Og husk næs. Det er stå i en aften her. Yes, man kan sagtens vippe kameraet. Man kan sagtens vippe med mere brændt pus. Jeg skal lige have vasket mine hænder, jeg står og roer alt det mad der. Og så vil jeg lige slå mave, jeg skal uploade alt det der.
Nej, jeg skal opnå det her. Plus 5 andre videoer. Yes, jeg kom så ikke i bad, men det kan jeg jo nå nu. Det er ikke mere end det 2 dage siden. Åh ja. Yes, en af mine billeder. Yes, lad os stoppe videoen, lad os bare uploade det her. Kan I have en god uge? Yes, godt.